er Mick. Og det der er... Og Majvand. Mick og Majvand. Sådan der. Vi sidder her på en højhellig fredag og tænker, hvad skulle vi ellers lave, hvis vi ikke skulle åbne en boosterbox fra det relativt nye sæt Mega Evolutions. Vi sidder her bagefter en efterårsferie og 2 rigtig fede arrangementer, hvor vi havde først et arrangement i Kids Q-Shop, hvor vi blev simpelthen mødt af de sødeste ansatte og værter, der hjælper os med at lave en mega fed byttedag. Så 10.000 gange mange tak til alle jer i Kids Q-Shop, som sørgede for en fed dag. Og vi kan vel faktisk godt løfte sløret for, at om en lille måneds tid, så kommer det nye sæt Phantasmal Flames, som er et Charizard-sæt, så folk er jo ved at eksplodere allerede online. Og der holder vi igen et arrangement ude i Kids Q-Shop. Så tak fordi I gider jeres tilbage. Og det er den 16. november, yes. Og det bliver fra 10 til 14 igen. Det glæder vi os simpelthen så meget til. Lidt ligesom sidst. Meget ligesom sidst. Ja. Vi håber selvfølgelig at se endnu flere af jer derude igen. Så vildt mange tak for støtten sidst. Og så glæder vi os rigtig meget til at tage imod jer, som sagt. Skal vi lige dele en fed oplevelse, vi havde derude fra, Jørgen? Altså, jeg havde en med en far og en datter, der var i gang med at samle et mastersæt af Temporal Forces. Og jeg blev bare sådan lidt, fordi jeg synes, det var så fedt, at man, en ung pige her og en far, der tænker, at vi kører et mastersæt. Det er sådan en relativt krævende opgave, og det synes jeg bare var så fedt, at de var gået i gang med. Var der noget, du oplevede derude, Majvand, som du synes var... Jamen, vi havde sådan en famøs 2-kroners mappe, og det er jo alle de kort, hvor vi mener, at det er noget kort, der gør gavn for nogen, altså især samlere, men det nok ikke gør gavn for, du ved, den... Det er nok ikke der, hvor man, hvis man er rutineret samler, bliver mest imponeret. Nej, selvfølgelig. Ja, og der havde vi rigtig meget gang i den 2-kroners mappe. Det var så fedt, især der var en enkelt pige, kvinde, som samlede på fugle, og hun fik, jeg tror hun fik 20 kort for 40 kroner, hun sagde, det her, det er det fedeste i hele verden, fordi jeg kan få lov til at fuldføre mine binder. Ja. Så det var en mega, og generelt forældre, der interesserer sig for deres børns hobby. Ja, jeg synes, det er det fedeste, fordi det er en god måde at connecte med sit barn på. Altså, der var også den der med hæklet. Ja, en lille sjov historie er jo, der er jeg ved ikke hvor gammel han er, en meget, meget ung dreng, som ikke har taget penge med derud, og han har fundet et kort til 2 kroner. Og jeg prøver at fortælle ham sådan, prøv at vi går ikke efter at give gratis ting ud, fordi så bliver det hurtigt for meget for alle parter. Men find lige ud af det, kan du ikke ringe til din forældre, men han kunne ikke få fat i nogen. Og så spørger han, hvorfor filen er det egentlig, det kort du gerne vil have? Der er Charizards til en 10'er eller en 20'er og så videre. Men han samlede på Pokémon, hvor billedet var hæklet. Hæklet Pokémon. Jeg har kigget på godt og vel plus 5.000 Pokémon-kort, tror jeg. Jeg har aldrig set et kort, der var jeg kan huske, da jeg var helt lille, når jeg fik de der hæklede kort. Jeg kan godt huske, der var en af dem. Og jeg kan huske, jeg var altid sådan her, det her, det må være noget af det værste, og det grimmeste, jeg har set. Og det er det, så er så fedt, at der er det, som der for nogen, hvor vi kigger og tænker, det her det er skrald. Ja. Der er nogen, hvor bare tænker, det her det er det fedeste. Og vi var nødt til at give ham det gratis. Ja. Altså, når man er så sej og skiller sig så meget ud fra mængden, fordi uden at alle drenge i den aldersgruppe nok samler på Charizard, Venusaur, Blastoise og alle de store Pokémoner, at man så går lidt uden for normen og siger, at jeg samler på hæklet Pokémon. Det var så fedt. Jeg var virkelig høj bagefter. Ja, jeg synes, det var fedt helt at skille sig sådan noget. Havde du heller ikke noget, man normalt lægger mærke til? Nej, det er så fedt. Altså, jeg fik i hvert fald øjnene op. Ja, så hvis de var strikket eller sådan. Ja, det var hæklet. Ja. Det var meget fedt. Ja, men for mig var det jo det der med at møde familier, som fik sådan lidt en aha-oplevelse omkring både værdien af Pokémon-kort, men også hvad man kan gøre for at beskytte de her Pokémon-kort. Og jeg sad med flere, hvor så når de trak nogle fede kort, jamen, så fik de lige et sleeve med, så de kunne passe på deres kort. Selvfølgelig. For det betyder jo noget. Helt sikkert. Altså et citat derude fra også, en mor, der simpelthen siger, betyder det, at jeg skal tro på, når mit barn siger, at det her kort har den her værdi? Og så er sådan, ja, man kan ikke altid lige finde et kort og så sige, okay, den her købes på en eller anden online shop til mange 100 kroner. Det er ikke sikkert, at det sådan, det fungerer. Men hvis man har været nede og slået op på cardmarkedet eller brugt en af appsene til det, så er der faktisk mange af kortene, der har ret vildt. Eller snakket med Slowbros. Eller snakket med Slowbros, selvfølgelig. Jeg sidder lige med en lille mappe her, og grunden til det er fordi, at vi skal åbne en boosterbox fra Mega Evolutions. Og nu rykker jeg lige den her ind, så vi kan få den lidt i fokus, fordi vi har allerede åbnet lidt Mega Evolutions, og det var mega fedt at åbne nogle af vores første Mega Pokémon og Mega Kangaskhan og lignende. Og så fik vi jo en meget omtalte Pikachu i sættet, og når jeg siger Pikachu, så er det jo ikke en Pikachu, det er jo Marshadow selvfølgelig, men det er der, hvor vi har Pikachu i forgrunden, der lige laver en photobomb, eller hvad vi skal kalde det.
Og så fik vi en Steelix, jeg ved, vi alle sammen har været ret forelskede i også, som var meget cool. Og lidt en sjov historie, der findes jo et meget gammelt kort af det her. Og det er meget gammelt, jeg tror det er plus 10 år gammelt. Hvor det er igen af My Shadow, hvor Pikachu står til venstre for den. Okay. Og der er Pikachu også rædselsslagen, ligesom der. Ja, det er den tilbagevendende. Ja, det er måske gentrykt den på en anden måde, så det er en ret sjov historie. Og fedt, vi lige nåede at få et af de nye mega full art kort, jo ikke, hvor man har den almindelige Absol i baggrunden, og så mega Absol i forgrunden der. Det synes jeg giver noget ekstra til de her full art kort, fordi det er tit, når vi snakker om kort, de forskellige typer af kort, full arts er måske ikke lige dem, der altid lige rammer rent hjem. Så jeg synes, det er mega fedt, det de har gjort med de nye her. Ja. Hvad var der andet på det der? Jeg tror, altså hvis der ikke er mere i det, drenge, så synes jeg jo egentlig, vi skal... Jeg vil gerne lige knytte kommentar til det der Kids Cruiser, vi havde. Jeg synes, der skal gå stor ros til alle børnene, der var afsted. For jeg synes godt nok, der var en god stemning, og jeg synes, at alle børnene opførte sig på en rigtig god og respektfuld måde. Fordi vi står lidt 3 mennesker, og der står måske 20 børn. Og de stod altså i køen og ventede, og de var høflige og super søde. Og det synes jeg faktisk, man lige skal huske at nævne, at det gør også vores oplevelse fed. Ja. Så det var virkelig en... Der var en ung kvinde, der kiggede forbi os, som sagde, hun havde faktisk været lidt i tvivl om, hun synes, det var lidt... Tør jeg nu møde op og lignende, og hvad er det egentlig for noget, du skal ikke stjæle dit promokort, du skal glemme det. Vores promokort. Nej, det som de sidder med her, drengene, det er jo det her, vi kalder en box-topper. Og en box-topper, det er jo et kort, man lægger ind i toppen af en boosterbox. Og de har selvfølgelig valgt, det her, det er, Bulbasaur, og med det her Mega Evolution Stamp. Så igen et ret sjovt kort, der lige kommer med i dem her. Det er altså ikke alle sæt, der får de her promokort, eller hvad kan man sige, box-toppers med. Men det valgte de med Mega Evolution, så altså, det kan vi jo næsten kalde vores første puls, så at sige. Tillykke. Godt arbejde, drenge. Og så skal man lige huske, at når man har sådan et Pokémon-kort, så er den faktisk mere værd, når den er i det her plastik. Jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet. Men den er mere værd sådan her, end hvis Aske eller jeg eller Mik nu åbnede den og puttede den i en sleeve og så en toploader. Så det er nogle gange, skal man også tænke over, altså hvis man ikke har brug for det her i sin marked, skulle man så ikke bare lade den ligge sådan her, og så passe på den. Det er i hvert fald et fedt kort. 100. Det er der, hvor man må sige, at det er sådan lidt, altså nu, den der, altså for eksempel, jeg tror, jeg vil til hver en tid åbne den. Yeah. Altså fordi jeg synes, at det ser fedest ud i marken, det er pænest og så videre. Men det er fuldstændig rigtigt, som du siger der med Pokémon, så er det tit, jo mere forsejlet det er, jo mere værdi har det. Det er en eller anden det er jo ikke godt. Men super fedt kort. Den her, er det så ikke der, hvor de næste udviklinger ligger ved siden? Jo, lige præcis. De laver sådan et billede der, så det kunne jo være, hvis vi skulle sige, lad os lige tage en runde og sige, hvad vi håber på i dag. Jeg kunne jo, i en drømmeverden, kunne jeg jo virkelig godt tænke mig at se Ivysaur i den her. Det synes jeg ville være et fedt illustration, jeg går. Når vi så nogle af de andre, jeg kunne virkelig godt tænke mig Ivysaur. Jeg tør næsten ikke sætte næsen op efter Venusaur, men det kunne være fedt at se, hvis vi kunne få Ivysaur til. Men hvad med dig, Marvin? Er der et kort, du godt kunne tænke dig, der kommer ud af en af pakkerne her? Altså nu har jeg jo fået en af de kort, jeg ved, som ikke rigtig er meget, meget vild med. Det er en Lucario, som er oppe og slås med en Venusaur ude i luften. Ja. Ingen ved, hvordan Venusaur hænger deroppe. Nej, ingen tvivl. Det er lidt ligesom Marvel-filmen, hvor Spider-Man han skyder spinvæv, og han skyder efter et tomt rum. Og så kommer stadigvæk videre. Ja. Men årsagen til, at jeg synes, at udover at det er et fedt kort og relativt dyrt, så er historien, at min lillebror, han har også begyndt at samle lidt og skudde til at tale. Og han køber en hel masse op ved Kids Cruiser, og så ringer han til mig og siger, skal du have noget med? Så siger han, jeg skal have en tin, og det er, hvor der er 2 pakker i. Og ham er hans rigtig gode kammerat, Andreas, jeg tror, de køber 5-6 tins hver, eller måske 5-6 pakker hver. Eller andet. Og de får ikke særlig gode ting. Og så åbner han mit, og så bliver jeg helt stille. Jeg siger, hvad er der galt, Martin? Hvad sker der, Martin? Og så er der mega Lucario. Jeg kan godt regne ud, hvad der skete. Kæft, det var fedt. Så det vil jeg gerne have, at vi får sammen. Ja, vi får det mega Lucario. Og så kan det være, at Mik han giver en god flaske rødvin eller noget, så kan det være, han får den. Stjal han dit kort der? Ja. Sagde han det? Var det du godt kunne tænke? Nå ja, sorry. Det er et fedt kort. Det er et fedt kort. Det er fuldt forståeligt. Hvad tænker du? Han snupper Venusaur så. Er det Venusaur? Ja. Så må han nøjes. Prøv at høre. First Pack Magic. Slowbros, Mega Evolutions, Boosterbox. Første Boosterbox, vi åbner sammen altså. Ja, lige præcis. Så det er jo... Lad os se, om vi kan gøre noget skade. History in the making. Fuldstændig. Og jeg stopper måske lige ved et kort eller 2, som sagt, bare de her almindelige, fordi der er nogle af dem, der alligevel har fanget min interesse. Nu skal vi se. Ja, undskyld, jeg er ude af camp. Jeg prøver lige at rykke lidt ind, og så ser vi, hvad vi finder her. Soul Rock Reverse.
Og vi starter med en Lunatone. Mik, den kan du få til dit Lucario-dæk, fordi det er altså ikke en, der som sådan har værdi, men det er super godt. Og det er måske værd at nævne i forhold til de her holdos. Det har de også lavet om på. Ja, der er ikke noget mønster i det der, det er helt glat. Det er helt glat. Og hvis man åbner nogle af de lidt ældre kort, eller ældre, dem der kom før Mega Evolution, så vil der være noget mønster i. Chikorita er også et kort, der er godt med spil i lige pt, fordi den der udvikling, den er så populær. Acerolas, Mischief, Reverse Crawdons, og vores første mega, en Abomasnow. Den afskyelige snemand, der er ingen vej udenom. Det der, det er en afskyelig snemand, uanset hvad folk gerne vil have den til at være. Relativt fin Pokémon. Jeg synes, hvis vi nu skal være positive, fordi jeg kan ikke sige så meget positivt om den her Grimrian, så synes jeg, det er jo flot farve. Mega flot farve. Det der blå og lilla der, det synes jeg er lyserød. Og det er fedt, de begynder at komme uden for deres firkant. Ja, for deres ramme. De kommer lidt ud og... Men har de ikke gjort det noget tid egentlig? De lavede det lidt med nogle af V-kortene, altså EX'erne er begyndt på det meget. Men jeg synes det er rigtigt, at det er sådan EX'er igennem Scarlet og Violet, de har lidt gjort det også. Undskyld, nu blev jeg lige forelsket. Altså lidt med strukturen også på kortet. Og nu har vi snakket om at passe på kort, så måske skulle det lige... har vi... Ja. Den har mig med styr på. Fedt. Stjal jeg fra dig, Mik? Ja, det er okay. Jeg kører bare. Så kan vi bytte. Miltank. Heliolisk. Nincada. Jeg håber jo lidt, at vi snart ser en Sandshrew her, fordi at Sandshrew er der jo en lille historie til os. Lad os se her. Sådan, nu smider vi bare med kortene. Reverse Magnemite, Volcanion og Clouditzer. Altså den Pokémon, både i Illustration Rare og den almindelige, hvor vi kan sige, at det her forestiller ingenting. Det er en hummer med en kæmpestor klo, og begge kortene er lidt noget råd. Men den findes også i en jeg tror det er promokort, EX, hvor den er meget flot. Okay. Men det vil sige, der er Illustration Rare, og så er det Illustration Rare måske, ja. Men den ser rodet ud, synes jeg. Ja, det er lidt rodet. Der sker meget på billedet. Ja. Sobble, en Pokémon, der lugter af løg. Spørg min datter, hvorfor. Acerolas Mischief. C. Var det rutineret? Nej. Jeg har smadret vores hit her. Nej, prøv at se, der kom den, jeg gerne vil stoppe ved. Og det var Sandshrew. Og grunden til... Det er fordi, der ligger sådan en Prøv lige, YouTuber in the making her. Stuffle, har vi en double whammy? Det har vi faktisk lidt, fordi vi har en Meganium, som er mega godt kort i spillet. Men lad os lige tage det en af gangen. Du smider bare lige CV. Grunden til, at jeg gerne vil stoppe ved den her Sandshrew, det er jo fordi, at den her Sandshrew, den fangede mine øjne rigtig meget, da vi åbnede ude i Kids Q-Shop. Og grunden til, det er jo, nu skal jeg lige finde ham her. Ja tak. Det er Shinji Kanda, som er illustratoren, ham der har lavet kort, eller tegnet kunsten til. Og det fangede mig med det samme. Og jeg tænkte, hvorfor er det hvad er der med det? Og der var flere derude, som havde sådan specifikke illustratorer, som de samlede på os. Og det synes jeg altså var mega fedt. Og jeg tror, ham her Shinji Kanda, ham kunne jeg godt være en af dem, jeg måske begyndte at kigge lidt på et tidspunkt. Fordi der er noget med hans stil, som bare er super fed. Og så kan det jo også godt være, at man altid jagter de her mega. Ja. Man skal også nogle gange, som du selv siger, stoppe op og lige kigge på, hvor kan vi nogle af de bruge penge på det her. Ja, lige præcis. Så det er jo nogle flotte kort. Og flot Stuffle-kort her. Ja, altså der er en udvikling Beware, som også har fået et rigtig flot kort også her for nylig. Så jeg tænker, at de to kommer til at se rigtig fede ud af siden af hinanden. Så er det Mik, der skal pakke. Så er det Mik, der er din varme hånd er færdig. Du har scoret din jeg fik to hits, og det er hvad det kan blive. Du har scoret dine point. Det er okay. I'll respect it. Men hvordan er det, Mik? Hvis du så åbner på den side, bliver det så sådan noget... Ja, det skal du bare. Okay. Lad os se løsnings. Jamen, det er jo... Tegn på, hvad der kommer. Tegn på, hvad der kommer. Et Mega Lucario, vi har her. Kan man spå lidt? Snow. Sælger vi også et flot kort, hvis man lige kigger på kunsten. Ja, 100. Ja. Jeg tror, Mik han har spoilet os. Ja, han har. Forest of Vitality, et genialt kort. Volpix. Double Stadium, Mik. Det er alligevel... Ja, altså, det er Raichu. Vi ser Mik røre ved pakkerne, og så skal det der. Ej, kom igen, Mik. Kom igen. Fortsæt lige. Keep it rolling. Nå, det er et kort, det her Stuffle. Der var en kendt skuespiller, Michael Scott, der sagde, eller en kendt figur, der sagde, you miss all the shots you don't take. Altså Michael Scott, altså snakker vi i The Office? Ja, tak. Så du er nødt til at der var en Beware, udviklingen af Stuffle. Den er så grim. Den er synes du, den er grim? Det er en stor lyserød bjørn, hvad der ikke er elsk med det, mand. Helioptile, en af de helt flotte kort i Illustration Rares, som virkelig har fået et fint kort også. Der er nogen, der samler på Pokémons lavet af plastik.
Nej, det er jo rigtigt nu, at vi begynder at fokusere på det. Det er faktisk rigtigt. Jamen, det er Strange forfærdeligt. Ja, og ægte sandt. Mik, jeg kan se, der er noget kant der ser god ud, Mik. Ja. Reverse Grumpig. Nej, og en Choco. Ej, hvor ikke rigtig fed. Det var da også en af dem, vi snakkede om lige præcis. I gennemgangen. Den er fed. Fedt kort, mand. Og interessant, som vi snakker om, meget interessant artwork. Ja. Nej, men det betyder jo, at nu ryger hånden over til dig jo. Nu har vi centreret. Og det går jeg jo selvfølgelig. Jeg går rigtig meget op i centreringen. Hold det lige under tydeligt, som man viser. Altså centreringen på kortet, altså hvordan det er placeret. Ja, det man kigger på hos det er, hvor meget afstand er der herfra kanten, indtil der, hvor billedet begynder, og vice versa herop. Og det skal helst være ens, hvis man gerne vil have, at man får den vurderet til at være et godt kort, hvis man sætter den ind til PSA, eller Beckett, eller CGC, tror jeg det hedder. Og det samme drejer sig om den her vej, og der er den altså lidt forskudt her. Det er faktisk en typisk ting med engelske kort, at de virkelig kvalitetsmæssigt ikke er det pæneste i verden. Hvor hvis man går over i det japanske, så er det virkelig sjældent, at du rammer et super dårligt centreret. Ja. Men det er rigtigt, det har de ry for. Det nævnte vi ikke faktisk tidligere. Hvor fedt gå i gang med åben. Jeg er nødt til at sige, at drengene har gjort det helt forkert, fordi jeg har taget den forreste hele tiden. Man skal ind og gemme sig lidt her om dagen. Jeg kan næsten ikke gøre det. Prøv at se. Det her. det er the pack of all packs. Ordenssystemet går i vej, mand. Altså, du skal have det ligeligt fra begge sider. Du skal ikke... Og Aske og vi har kendt hinanden snart 15 år. Det har altid været vores udfordring. Nå, er I klar, venner? Drizzile, Scorbunny. Også et fedt kort. Jeg er faktisk ret vild med Scorbunny og dens udviklinger. Se, den her findes i en anden version, som vi også pakkede, da vi holdt i Kids School Shop. Og jeg spurgte Aske, hvad ligner det her kort her? Og han kunne simpelthen ikke svare på det. Så spurgte jeg et barn på 11 år, tror jeg, eller 12 år. Ja, det ligner Donald Trump, sagde barnet. Det er åbenbart. Det var også det, jeg søgte. Det er med Donald Trump. Rare Candy. Tangrowth. Det er godt nok et grimt kort. Goldengo. Ja. Er den playable end Goldengo? Ja, Goldengo har et dæk, og den er bedre end den baby Goldengo, der har været. Heliolisk. Og hvad får vi så her? Det ser godt ud, Maja. Ja, der er helt. Mega. Hvad har vi der? Og full art. Ej. Ja, tak. Mega camera. Vi har... Hvad er det nu, det er, Mik? Hvad er det nu? En Komeli, jo. En Komeli. Vi har en Komeli. Og egentlig også et rigtig flot kort. Sindssygt at gå ind i midten, og så hive den der ud, mand. Hvad bilder du der? Jeg kaldte den, gjorde jeg. Jeg siger det bare. Nå, hvis vi ikke skal lave en 19 timer lang video også, så speeder vi en lille smule op. Nu har vi også set et par af de der commons og uncommons, så vi prøver at holde lidt tempo, så ser vi Stuffle. Lad os se, hvad vi kan her. Undskyld, jeg skal lige sikre mig, at jeg holder mig i Premium Power, Reverse Knuckly, Sidat og Alakazam. Og den er ret nice, fordi den vil jeg rigtig gerne spille et dæk med. Så den er faktisk altid. Vi pakkede også en Abra. Så ja. Jamen, vi kommer lige til at kigge. Vi skal også have nogle af kortene over i vores 2 kroners map i år. Hvis der er nogle af kortene, folk de sidder og bliver forelsket i derude. Nå, vi prøver at fortsætte. Lidt Leo, Tink. Og en hund, der holder til på en... Ja, så grimt et kort. Ja. En gravsten. En gravstens hund, ja, undskyld, mand. Ej, den er altså flot. Reverse Ivysaur. Ja. Det betyder lidt. Kom nu. Frostmoth. Ej. Igen. Mega Absol EX. Ja, tak. Altså et kort, vi allerede har stødt på en gang, jo ikke om, men altså igen et kort, der er vildt playable. Det kan være, det bliver sat til salg i Kids School Shop. Hvis jeg ikke overtager 19 af dem, så er det altid... Så er det bare med. Kom over. Så tager du selvfølgelig forrest fra venstre. Selvfølgelig. Så vil det jo klæde dig at gå forrest fra højre lige om. Og det gør jeg. Det lover jeg. Not. Jamen, det er jo det, der er et rigtig godt hold, er jo en hel masse forskellige mennesker. Som gerne vil slås over åbne Pokémon. Ja, tak. Santos. Abra. Det var den Abra der. Nobody plays Switch. Ingen spiller Det er min datters yndlings-Pokémon. Execute. Nej, Execute. Ægne. Ja. Det er eneste, der får vi tager det. Der skal vi snart have lavet et græsdæk. Ja, det må vi sige. Mega Signal. Hvor dårligt til unpack. Ja, men altså... Kangaskhan. Altså, jeg er nødt til at sige... Det er en fin hitrate. Ja. Vi mangler en del endnu. Lad os da håbe, at vi kan holde tempoet. Altså, er det sådan en af de der boosterboxes, der bare er fyldt med godter. Se, drenge. Isaf, var det forrest til venstre, du tog? Jeg tager bagerst til højre og ødelægger det hele.
Bare lige for... Lad os se, hvad er vi på? Vi er på 3, 4, 5, 6 hits indtil videre. Så altså vi håber jo de her, en boosterbox 36 pakker, der håber man at se de her 15-16 hits. Så lad os prøve at se. Cirka deromkring? Cirka deromkring, altså når vi tæller alle almindelige megas og lignende også, så vil vi gerne ramme de der 15-16. Okay. Så lad os prøve at se, om vi kan komme derop i dag. Latios, den er sådan. Ja, fedt. Det kan være, der er noget her. Marshadow, okay, det kunne også være noget der. For warning. Kom så. Kan vi lige få en Pikachu Marshadow mere? Så tager den med hjem. Nå, det blev til... Jo, sgu. Mega Lucario. Ja. Hvad sker der for... Altså, det er altså også et flot kort. Hvad sker der for... Og det er jeg sikker på, at til salg ude i Kids Butcher, for vi har en del af dem der. Vi prøver som udgangspunkt, at hvad vi får åbnet her til kanalen og lignende, at det ryger ud, så man får mulighed for at hapse det, hvis man nu forelsker sig i noget af det. Vi fortsætter igen. En fantastiske Sandshrew fra før. Magneton. Meget sjovt kort. Og så er vi inde i reversen. Vi får en reverse Chew og Spiritomb til Lunatone. Det er anden gang, det er anden gang, jeg kører Lunatone Mix. Skynd dig at gøre det for mig. Jeg gør det. Gør det. Læg mærke til en velopdragen herre fra Jylland, som jo trækker forrest fra. Ja. Jeg siger bare... Ja, det er rigtigt. Det er jo derfor, at vi aldrig nogensinde får noget af os andre, fordi vi cherrypicker. Der var faktisk i gamle dage, så boosterboxes, der kunne man sådan nærmest gætte sig frem til, at nummer 5 pakke, eller nummer 6 pakke, der er højsynligt hit. Og det udnyttede folk jo. Ja, selvfølgelig. Og så fandt Pokémon ud af, at vi er nødt til at gøre noget ved det her. Blande ind i på en eller anden måde, fordi det var jo en computer, der styrede det. Selvfølgelig. Jeg tænker også, det har der været meget med det her med vejning af pakker, og det der tidligere har det jo været en rigtig stor ting, at det man kan ikke længere. Det er svært nu, fordi der er så mange hollows og lignende i, så er det blevet sværere. Der var også, altså vi skal faktisk ikke længere tilbage i en Sword and Shield, før det var muligt at køre en scanner over, for at finde ud af, om der var en hollow i pakken eller ej. Og Sword and Shield, det er jo næsten ingen tid siden. Surf and Beach. Okay, hollow trainer kort, Maja. Hvad sker der her? Der er høj. Der er høj. Sumo-bryderen. Hvor fedt er det, hvis det der kamera bare ikke er fokuseret på noget tid? Jamen, det håber jeg. Og det er bare sådan noget. Eller den har sagt, den er meldt for en halv time siden, at pakken eller den er færdig med at filme eller et eller andet. Reboot. Ivysaur. Ultra Ball, fordi vi skal have et reprint. Lad os se her. Repel. Nijask. Reverse Curlier. Reverse Alakazam. Det er et flot kort. Og Meganium. Det er meget cool. 2 rares jo egentlig, som vi fik altså en i reverse hollow. Og selvom det ikke er noget, vi sådan sliver og lægger frem, altså igen, det er altså en flotte kort. Meganium, ikke en Pokémon, der har fået særlig meget kærlighed i Generation 2 starter jo, og jeg synes faktisk, det der kort, det spiller. For man kunne vælge den her, der man skulle, altså første udvikling, er det rigtigt? Chikorita? Ja, præcis. Og det er jo sjovt, for det har været en rigtig hadet Pokémon, den her Chikorita, fordi den havde sådan nogle meget anime-øjne, og jeg har altid været helt pjattet med den, så... Lillys Determination. Det kunne jeg finde, hvis vi lige fik sådan en... Findes den ikke Illustration? Hvor mange Raikus har du trukket nu? Det tredje. Er det tredje Raikus, du trækker nu? Den er ikke lige... Okay! Der er lige en god med Illy. En god med Ilko. Altså, Mik, du er altså også lidt varm. Ja. Men kan du lige vise forskellen på de to? Jeg kan lige holde mig op her. Vi har som sagt fuldarten jo igen, hvor vi har det der med, at vi både har mega-udgaven, og så har vi, den almindelige, lidt som skygge til. Og igen, som sagt, Ilkoen, vi snakkede om, det var ikke vores favoritkort måske, men stadigvæk, sammenlignet med, så synes jeg, fuldarten, den klarer det altså godt. Det er et fedt kort, uanset om det lige er min favorit-Pokémon eller ej. Det er fandme nogle fine. Jeg ved ikke, om det var mig, jeg overhælder bare. Det gør du bare. Det er fordi, der er Pokémon-kort, så kan jeg gøre. Ja, det kan du gøre. Lad os se her. Og skal vi snakke om, hvor meget liv de der mega-kort har? Hold kæft, hvor er det meget. Altså, man kan godt se, at det er de 3 price cards hver i hvert fald, gør, fordi at det der med, at de lige pludselig har på den anden side 300 HP og uden at blinke, det betyder ret meget for spillet, må man sige. Nå, Fighting Gun Kadabra, fint til dækket. Reverse scoreboard. Det er altså et flot kort, hva'? Det er super fedt kort. En Pokémon, jeg ikke rigtig har noget forhold til. Heller ikke her. Men igen, vi er jo nødt til bare at sætte pris på et flot kort. Nu kigger jeg jo lige, fordi mig har sagt, at jeg skal kigge centrering og så videre der. Og der er lidt, man kigger på bagsiden også, kan man godt se, at den er tung over i venstre side her. Venstre side for mig lige nu herover og sammenlignet med der. Men altså igen, et virkelig fint kort. Fedt. Og jeg forstår ikke, hvorfor Pokémon ikke gør det bedre, når de, altså...
Europa og USA er et kæmpe marked for Ja. at de ikke gør det bedre. Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg ved ikke engang, det må være forskellige fabrikker jo. Ja, altså, der må være nogle udfordringer det er. med teknologi og lignende, siden der er så stor forskel. Og så tror jeg måske også, det handler om, at sådan, hvis man kigger kulturmæssigt, så i Japan, der vil man ikke acceptere at købe sådan nogle kort her. Oj, nå, jeg troede, jeg så noget. Jo, nej. Okay. Hvor mange køer med ild i skal vi have i dag? Jeg gider ikke slippe den bare. Så lille sådan. Nå. Jeg stopper lige ved Lieutenant Surge Bargain, fordi den har altså fået en illustration rare. Ja, det ligner vitterligt en tegning, jeg kunne lave. Ja. Og det er sgu egentlig meget cool. Altså, jeg synes, nogle af de der, hvor de laver nogle lidt anderledes stile, det synes jeg er meget sjovt en gang imellem. Nå. Men hvad er vi på? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så vi burde ramme en 5-6 stykker mere af hits. Fedt. Det ligner, der er noget her. Nå. Det er jo findes den ikke i en af sætsene, hvor den sådan kigger ned? Det er jo den, jeg nævnte før med stoffet der. Hvad for sæt? Det er så fedt. Det er ikke Temporal Forces, men det er noget der omkring. Det er en af de der, lidt mindre hyped sæts. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor det er fra. Det ser så vildt ud. Men hvor den bare kigger ned. Og Shadow Reverse. Kom så, nu kommer der en illustration rare på Shadow Reverse. Ej, hvor jeg solgt den. Ej, hvor jeg oversolgt den. Nå. Men lad os nu sige, at man ikke fik flere hits end det her, så synes jeg jo stadigvæk, at man får en del flotte kort. Man kan godt mærke, at de har oppet sig med antallet af rares og lignende, som man trækker. Og det synes jeg er fedt. Altså, fordi det er ikke et kort til 2-3.000 kroner her, men det er nogle flotte kort. Lige præcis. Og det handler jo også nogle gange bare om glæden ved at åbne jo sammen. Minecraft, Pokémon, Garganacl, Fearow, ind i en Xerneas, som vi ikke har set. Det er et flot kort. Ja. Altså, mega fedt mønster i holderen. Undskyld, jeg skulle lige se det med tæt på med egne øjne. Fedt. Kom så Mik. Ja. Der var en fugl. Det var ikke en god mail. Det var ikke en god mail. Hvis du åbner en full art Mega Camerupt eller et eller andet igen. Der var Donald Trump Pokémon. Det er Donald J. Trump. Gumshoes. Samme frisyr i hvert fald. Det er vildt, du kunne se. Husk nu på at holde jer væk fra politik og Pokémon. Vi skal ikke blande. Ja, det er rigtigt. Nej, så bliver vi cancelled. Ja. Alakazam, tak for at trække alle de kort til mit dæk, Mik. Det er super. Når han tæver dig i Pokémon-spillet, så er det derfor. Ja, fordi der er jo også noget her, som er lidt anderledes i vores lille gruppe. Jeg spiller jo slet ikke. Nej. Altså, jeg har spillet lidt for mange år siden. Og I to, vi er hjemme hos Mik, og da vi kom hjem til ham, så var I jo i gang med en stor krig med hinanden. Og det er det, vi leger krig. Ja. Vi sidder faktisk bare og laver lydeffekter og siger ting, når vi spiller. Nå, er I klar? Det her, det siger jeg til alle pakker, men det her, det bliver godt. Det bliver. Der var en fugl. Nej, der var sgu en fugl. Og en lille løve. En Talion. Og så tager vi lige... Grimme chokker? Ja, virkelig. Nej, var det ikke Reverse Fuel? Nej. Jo. Det er svært at se på Dark Types. Electron. Stilex. Ja. Den almindelige Stilex. Skal vi lige snakke om det her kort her? Ja, 100. Altså, kommer ud af jorden, ser sygt aggressiv ud, og så findes den jo, den du pullede, ja, lige præcis, hvor den bare ser ond ud. Hvis jeg havde et illustration rare af Stilex, så skulle jeg have det her ved siden af. Fordi det er jo på en eller anden måde, de hænger jo sammen på en eller anden måde. Det er altså et flot kort. Selvom at det men Onyx og Stilex er to mega fede Pokémon. Altså. Og så snakker vi mega fede Pokémon, så står jeg her med Graf. Det skal du ikke kalde mig. Nå, Chikorita, Anime Hate-On. Lieutenant Surge kom sammen med Special Illustration Rare. Lieutenant Surge. Cinderace Reverse. Og det er den ene Reverse. Kommer Reverse med, ikke? Jo, men hvis det var Illustration Rare, så det er det slot. Nej. Lilles Determination. Det er vist bare en full art, det er ikke en special illustration, men bare en full art kort. En flot full art. Også et, vi ikke har set før. Og har en Pokémon-taske der, altså en Pokémon. Super fedt trænerkort, og Lilles Determination. Jeg tør vel godt sige, du kan bare gå i gang med åbningen. Jeg tør vel godt sige, at Lilles Determination måske er det bedste supporterkart, der overhovedet kommet ud i det her Mega Evolution set. Super fedt kort. Men skal vi snakke om centrering? Undskyld. Det er virkelig skidt. Det er vildt, Pokémon. Kom over. Men så har vi Magnemite. Og en god mil lige om lidt. Ja. Og så kommer Mik bare med en Mega Camera op lige om lidt. Ja, tak. Pokémon. Jeg er nødt til bare at sige, hvis du åbner en Mega Camera op mere, så får du ikke lov at røre. Nej, det er flere pakker. Så er du ude. Det er jo fordi, der var en til at Nå, ja, sådan.
så også få lov at vælge. Ninjask. Og ellers et Kyogre. Fedt kort, Kyogre. Hvad har vi? Vi har 10 puls, nej, 11 puls lige nu. Vi trækker lige bokstopperen fra der, og så har vi 11 puls lige pt. Igen, så vi burde nok finde 3-4 stykker mere. Ice Cube på en pingvin, synes jeg det er. Lige præcis. Ja. Og så har vi en Spearow, en Onix. Jeg forstår ikke, hvorfor de nogen har udviklet den her Pokémon, men Onix eller? Nej, Grumpig. Nå. Men der skal nok være nogen derude, der samler på Grumpigs. Altså, der er altid nogen. Men der er jo mange mærkelige mennesker i verden, og jeg tænker, der er så også nogen, der kan elske Grumpig. Det bliver ikke mig. Executor. Nej. Igen en unge kvinde der, som nævnte, at Hydrabo bare var hendes, eller det der æble-Pokémon, og bare var sådan, undskyld hvad? Vil du have den gratis? Hvordan kan vi komme af med den her æbletærte Pokémon? Og hun var bare sådan, det er for fedt. Det er jo, og igen, det er det, man skal minde sig selv om. Hvad er jeres yndlings-Pokémon? Altså, hvad samler I mest på? Det er, tror jeg, har I nævnt det nogensinde? Nej, jeg har lige hentet, eller bestilt Mimikyu. Ja, Mimikyu. Er det du på lige nu? Ja. Du har jo også en forkærlighed for en Pokémon, vi alle sammen godt kan lide, altså Gengar. Gengar selvfølgelig. Reverse jeg var heldig at bytte nogle... Og en full art item card her, Mega Signal. Det er jo noget nyt, de begyndte på, de her item cards. Er det flere? Ja. Bruger I dem? Jeg er ikke nået til at lave så mange decks. Det er fordi, jeg har en ekstra i mit art. I må væk, altså så kan den ene tage den ene, og den anden kan tage den anden. Men for dem, der spiller, og dem, der går op i det, så er det cool, at de begyndte at lave item cards, som kan lidt ekstra. Og førhen, der var det kun de der hyper rares i guld og lignende. Men altså, også... Hvad er dine ting nu af Pokémon? Hvis du skulle vælge en, du skulle have en full binder i? Hvis du skulle samle fra A til... Altså alle Pokémon, der er lavet, den ene Pokémon. Ja. Og det må ikke være Charizard. Nej. For det ved jeg, du ikke vil vælge. Men, Jamen, det er jo desværre, det er jo lidt derhen af, men har den også tatoveret her var med Mewtwo. Mewtwo er bare for men det er en anden ting. Pokémon. Ja. Altså, den er et særligt sted i mit hjerte. Yveltal Hollow Graphic. Hvad har vi tilbage? 5-6 pakker? Ej, det burde jo... Jeg tror altså, vi slår de der 15 puls i dag. Jeg tror altså, vi kommer over, hvis vi kan holde dampen oppe. Jeg tror, det er ikke nogen hemmelighed. Mit, det er nok Entei. Entei, ja, det er rigtigt. Det er altså også en fed på. Der kommer også nogle... Jeg tror, det var dig, Mik, der sendte nogle drenge over til mig, der gerne vil lave med et Entei-kort. Ja. Men det havde jeg et par stykker af. Men den har du også... Det var da også den fra... Hvad var det hed det sæt? Crown Zenith. Crown Zenith, hvor der var en Entei med en, som du var lige ved at græde, da du åbnede den. Det var jeg tror, vi sad bare sammen. Ja. Var vi hjemme hos Stue? Jo, det tror jeg. Jo. Det var da ham, der åbnede den. Var det sådan? Nej, ham der solgte den. Måske var det sådan? Ja, det var sgu, det er rigtigt. Og det skal lige siges, det er sjovt, vi har en fælles kammerat, der hedder Stubber, og Stubber, han synes Pokémon er meget hyggeligt for vores skyld. Ligesom, jeg tror det er, fordi han tænker, det er lidt synd for os tre, at vi ikke har nogen venner. Ja. Så derfor så hygger han lige lidt med Pokémon en gang imellem. Nej, vi har hinanden. Ja, det er rigtigt, vi har hinanden. Altså, eller. Vi har... Jeg har Pokémon. Ja, tak. Shinji Kando. Skal vi prøve ind i kameraet? Ja, ind i kameraet. Okay, bare for at prøve noget lidt. Hvad sker der her? Altså, okay, Xerneas Reverse. Jeg er god til at ramme de der rares. Ja. Jeg er god til at ramme rares i reverse slots. Det er meget nice. Er det bare mig, eller? Der er sgu ikke noget. Nå, vi kører sådan en Lunatone, ja. Du bliver ved med at prøve det der. Men den der kan, den snyder lidt en gang imellem. Det er jo fint nok. Ja. Jeg håber. Godt tænke mig måske en af de andre, at de har... Megas. Ja, lige præcis. Kan vi få en Mega Latias eller Venusaur? Eller bare for, fordi nu har vi haft glæden af det. Ja, jeg kunne godt tænke mig, altså vi har 2 hver af de her. Ja. Mere ko med ild i. Mega Camerupt. Det skal lige siges, hvis nogen derude sidder og åbner Mega Evolutions, og så tilfældigvis... Delibird. Ja, tak. Illustration Rare. Der kan være der noget bag den også. Hvis, man kan godt trække en Mega i, og vi får en Meganium. Det er fint. Det er et kort, man kan bruge i dæk, så det er fedt kort. En Delibird. Altså, og meget passende her i de mørke måneder, var en jule-Pokémon, vi kører der. Det kunne være en adventsgave. Og det kunne det. Men jeg har hørt derude, hvis nogen trækker flere kører med ild i, så kom endelig og trade. Mik han vil gerne have en hel binder bare af Camerupt. Kan jeg bare få sådan en 10-12 playset af det? Så er jeg godt tilfreds. Og det skal lige siges, du er ikke interesseret i de fede udgaver af den, du vil kun den basic. Basic udgaven af den sure ko. Nå. Mennesketanken.
Magnezone. Det er igen den der kant mig, den snyder mig hele tiden. Jeg tror, vi har noget vildt lækkert der. Nej, det er der. Der er noget der. Er der noget der? Ja. Jeg ved at sgu en mega-camera på. Er det, hvis det er en mega-camera, seriøst, så... Det er så også et flot kort. Sætter jeg el til et eller andet. Nej, Ladias! Ja, tak. Nej, det må gerne have været. Ladias! Lilla. Illustration man. Ja, tak. Det er egentlig også et... Igen, alt der er lilla er godt. Sådan er det bare. Med mindre det er på kroppen, så skal I tage til lægen. Yes. Men altså, nu breaker vi jo... Hvad er vi på? Vi er på 14 nu, ikke? Jamen, og det var vel... 14-15 stykker, var det vi er lige okay. præcis. Så rammer vi den, ikke også? Så det ligner næsten, at det passer. Solrock, Reverse Strudel, Krogank og en mega Kangaskhan. Ja. Har vi... Ja, den har vi ikke også? Jo, den har vi en af, men super fedt, for et fedt kort og også meget playable. Ja, det er meget playable. Så nu er vi på 15. Det vil sige, at vi har 4 pakker her, hvor der umiddelbart bare er skrald i til sydlandene. Vi kan faktisk eller et guldkort. Nej, der er skrald. Det er rigtig skrald. Ja, det er rigtigt. Vi glemmer lige det der guldkort, vi kunne jagte. Jeg kan mærke et guldkort. Kan du mærke det? Og du er alligevel fint følende. Og vi var enige om, at jeg tager guldkort. Er vi enige om, at vi køber, altså... Nej. Hvem er det, der åbner? Ryster du på hænderne? Men ikke trick. Men break the curse. Vi er over 15. Ja, tak. Ja, du skal selv have lov, når du viser det foran alle. Nej, jeg kan slet ikke glemme, at Michael bare sådan der. Det er en fra bunden, og så bare starter. Ved du hvad? Selvfølgelig. Der er 3 pakker. Det er, strømhunden. En til hver. Hvem får hvad? Hvem får Venusår? Det er Mik. For der er en ko i. Mik, vælg en af dem. Nej, jeg skal vælge en af dem. Nå, vi gør det sammen. Vi gør det sammen. Men prøv lige at vente. Det er bare fordi, Mik, du skal lige vente. Fordi du breaker alligevel, hvilket kort du får som det første. Jamen det tror jeg faktisk, jeg gør nu. Kom så. 1. Nej. Mik, hvorfor er du klar nu? Hvor er det altid Mik? Ja tak, det var 1. Og 2. 3. 4. Og vi er enige om, den der trækker det bedste her jo. Forpakke. Jeg har lyst til at sige så mange upassende ting, når vi sidder her. Det er virkelig svært for mig at gøre det passende. Nå, jeg har mange ting i mig. Der er noget kaos her. Der er en hammer. Reversen. Gumshoes. Donald Trump. Hey! Endnu en lille determination. Nej, den er meget værd. Hey, er det special? Ja, den er meget værd. Mik! Ja, tak. Og en ja, tak. Mik. Det var da rart, at jeg fik så. Let's go! Nej, pyt med pakkerne. Ja, jeg skulle lige sige væk. Jeg er nødt til lige at have der. Ja. Jeg ved, det er Chase. Jeg ved, det er Chase-kort. Okay, Nick. Lige for sammenligning. Eksempelvis det her. Det er, hvis man bare lige uden at lige at næste der marked, det er omkring 150 kroner værd, hvis man lige kigger på det. Og jeg bruger en app, der hedder Poke Collector. Det er ikke altid, den er helt rigtig. Men det er bare for at få en indikation, og så skal man selv lave sit research. Men jeg ved, at det her det er en chase-kort. Ja, men det er en special illustration. Ja. Det kan være se 184, altså vi er et stykke over de 132 kort, der er i sættet. Se her. Det er... Og lad os bare lige prøve at sige, hvad tror I det er værd? Når du siger det sådan der... Det er okay. 1 million. 1 million. 1000 kroner. Nej, det er ikke 1000 kroner værd. Ikke et trainer card. Det kan godt være lidt af det bedste lige nu, men det er... Men der er et begreb i det her anime, som hedder waifu, som basically bare er den eftertragtede flotte dame, ligesom der er i Disney-filmen og sådan. Og der er lille determination der er ingen tvivl om, at det får lidt point der. Jeg tænker 800 kroner. Okay. Det er det, og det er collector, så jeg synes, man skal være lidt... Det er collector, så man skal... Det som der jo er med alle apps, det er, man scanner sit kort, så ser man, hvad det bonger ud til. Okay, bonger det ud til 50'er, fint, gå ind og kig, for måske er det 30 kroner, måske er det 70 kroner. Men når du har de her kort, der er rigtig meget værd, så scanner du det, så siger det 700 kroner. Det kan godt være, det ikke er 700, så er det måske 500 kroner værd. Så det er en god indikator på, hvad det ligesom er. Majvan, han er allerede i gang med, skal det grades? Altså, det skal grades. Hvor skal man så? Nej, det skal det ikke. Jeg er lige nødt til at sige, hvorfor det ikke skal grades. Hvor træls bagsiden er der flot. Prøv at se forskellen på afstanden her, og hvor lidt afstand der er her. I er nødt til lige at se. Prøv at se, hvor off-center den er op og ned. Den kan du ikke se den der? Jeg kan sagt, jeg er slet ikke i tvivl om det, men det som jeg siger med, at det er stadigvæk, det skal vi nok få solgt til en god pris på netbutikken. Ja, da det kom ud,
så startede en startpris på 2.000 kroner. Ja. Så er den faldet drastisk, Ja. og det er fordi, der kom den japanske version af Mega Evolution. Der er kvaliteten bare bedre på dem, så den er mere værd. Ja, den er nede og koster lige pt. 1.100 kroner. 1.100 kroner for et kort. Ja. Og at vi har fået 15 puls. Det var en god boks. Det var en god boks, men altså, hvis noget skulle være bedre, så skulle vi bare kun have pullet ildkronen. skulle vi bare have 16 ildkører, så havde det været bedre. Ja, der tænker jeg faktisk, du må stille dig tilfreds med de 3. Ja, jeg må nøjes med 3 ildkører. Så det vi aftaler, det er, at jeg tager en lille determination. Og så må vi dele resten. Og så deler det rest. Nej, det var mega fedt. God boosterbox åbning, drenge. Afsluttende ord, selvfølgelig fra Slow Rose, det er, at Phantasmal Flames, det næste sæt i rækken, Charizard Chase Cards, der er 3 eller 4 forskellige Charizards i det her sæt. Nej, det er 3, undskyld. Der er en almindelig, der er en full art, og der er en special illustration rare. Det bliver vanvittigt, og vi glæder os som små børn til at åbne for det her sæt. Og der er et guldkort med Charizard. Der er guldkort, undskyld. Så der er 4? Ja. 4 stykker Charizards i et sæt. Wow, det klasker godt. Og det udkommer den 14. november. 2 dage efter, 16. november, der står vi ude i Kids Cool Shop igen til en fed byttedag. Vi åbner nogle pakker selvfølgelig fra det nye sæt Phantasmal Flames, og håber, vi får en Charizard. Og er det mere, vi skal sige? Ja, vi vender jo nok tilbage i rundt op til, og lige fortæller lidt mere om, hvordan... Ja. Vi skal have lavet et sæt-review, hvor vi lige kigger sættet igennem os, og selvfølgelig, hvor vi bare sidder og skriger de forskellige Charizard-kort. Og hvis I står og gerne vil også åbne nogle packs og så videre, så hop på ned forbi Kids Cool Shop. 100%. Og kig ned og få en snak med dem. De bliver bedre og bedre til Pokémon. De er med skarpt ude. Så kom derned og få kigget nogle pakker igennem og køb lidt. Det er en god ting. Jeg tænker, det er det. Vi siger tak for i dag. Vi ses. Hvor er det sindssygt. Hey!